Hej alle sammen. Velkommen til denne video. I dag der skal vi lave noget, som jeg aldrig nogensinde før har lavet på den her kanal. En Dermax. Det var bare for sjov. Jeg har lavet et par stykker af dem, men de er pænt grinerne at lave, og det ser ud til, at I kan lide dem. Så jeg tænker lige, at jeg vil lave en til. Jeg har lagt et billede på Instagram, og jeg har fået en masse spørgsmål om, en masse udfordringer om, hvad jeg skal lave i denne video. Spis smør. Så derfor har jeg taget det, som I alle kender som smør, og så har jeg taget en ske med. Jeg tænker, at det her, det må være fint nok. Så man kan overhovedet ikke se det fint nok. Men ja, jeg indtager nu smøren. Monk. Det gik ikke helt som forventet. Det smagte røv dårligt. Jeg kunne mærke det der kaste op. Det var lige her. Det var træls. Jeg kunne ikke klare challengen, så vi går videre til næste. Slå rundt 10 gange og så syng Baby Baby med Justin Bieber og så drik et glas citronvand eller hvad den hedder. Og så slå en bøvs. Så der stod, at jeg skulle drikke et glas citronvand, så det fylder jeg bare lige helt op. Så jeg skulle snurre rundt 10 gange og synge Justin Bieber, Baby. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej! Fuck! Ej, jeg spildte over min bluser. Da jeg snurrede rundt, der kom jeg skulle lige til at vælte mit glas citronvand. Fuck, for helvede mand. Der er jo næsten ikke mere i den her. Nå, ja, fuck det, så jeg laver bare lige challengen færdig med at drikke det her lort. Det smagte heller ikke særlig godt. Jeg ved ikke, om jeg lige kunne tyde på mit ansigt, at jeg ikke lige helt kunne lide smagen. Så jeg skal videre til næste challenge nu, som hedder, at jeg skal smøre sennep på mine hænder. Jeg har sådan noget sennep her. Sådan noget sennep. Vi alle kender sådan noget nu. Sådan. Det er flydende. Hvad sker der? Det ligner lort. Så jeg har det her sennep her. Så skal jeg bruge det som håndcreme. Men jeg har sådan en sår her. Svir det, så jeg kan helvede til. Det må jeg finde ud af. Det ligner altså virkelig lort. Det ligner, at jeg lige har taget det for numsen, og så taget det ud af mine hænder. Jeg har virkelig lyst til at kaste op. Nogen, der har lyst til at give mig en high five? Det var for sjov. Jeg tænker, jeg må hellere lige stoppe med en slime, den er god. Fordi at jeg skal virkelig brække mig. For det første så var det smøren. Og så var det der citronsaft, og nu det her, der praktisk talt ligner lort. Så jeg tænker, at jeg slutter videoen af nu. I må have det rigtig super, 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 super fedt. Tak fordi I så den her video, og gad at se den. Husk at trykke på den store røde knap dernede. Altså subscribe-knappen. Så må vi jo ses i min næste video. Moin! Oh.